Hej og velkommen til den første servicevideo fra Skemalæggeren i en lang række. I dag vil jeg gerne kommentere lidt eller lave en video om, hvordan vi kan tilføje vores skoleskema til Outlook-kalenderen. Indholdet i videoen er kort beskrevet i tre punkter. Det første er, hvor finder jeg den der skemafil, som jeg kan importere til Outlook? Hvordan får jeg den ind i Outlook-kalenderen? Og hvordan får jeg den så væk derfra igen? Jeg vil lige sige til punkt 3. Bare fordi man sletter den i sin Outlook-kalender, er det jo ikke ens betydende, at man ikke skal undervise. Men lad os gå direkte til sagen. Det første vi skal have, er, at vi skal finde filen. Filen ligger på fællesdrevet. Over i venstre side, når vi går ind på Google Drive, har vi vores prioriteret, vores eget drev og vores fællesdrev. På fællesdrevet under alle personale. Under alle personale en gang til. Ligger skemafiler til Outlook-kalenderen. Når man kommer herind, ligger alle personales skoleskemaer herinde i en fil klar til at importere i Outlook-kalenderen. I det tilfælde vil jeg vælge at bruge min egen som eksempel. Jeg finder min fil, højreklikker på den, og så siger download. Du vil muligvis, som jeg, blive spurgt om, hvor jeg vil gemme den henne. For nemhedens skyld, så vælger jeg at gemme den ude på mit desktop, som er mit skrivebord. Nu kan jeg se, at filen er gemt. Det næste punkt, det er, hvor vi skal gå ind i Outlook-kalenderen og importere filen. Outlook starter vi med at logge på. Øverst til venstre kan vi finde vores kalender ved at klikke her. Her er, hvad jeg skulle i den her uge, men allerede fra uge 33 skulle vi gerne have noget i vores kalender. Uge 32 er jo ligesom booket ind. Uge 33 skulle vi gerne have vores skema til lidt. Min kalender er helt tom. Jeg har valgt at rydde den til dagens video. Det første vi skal, det er, at vi skal gå op og tilføje kalender. Vælge, at vi gerne vil have den fra en fil. Vælge, hvor filen er. For nemheds skyld, så valgte jeg at gemme den ud på mit skrivebord, så jeg går ud på mit desktop igen, eller skrivebord. Filen hedder Tabulex. Jeg stemmer så slut med jeres egen initialer her i stedet for. Tryk man på åben, eller åben. Vælger, i hvilken kalender skal gemmes. De fleste af jer har højst sandsynligt kun én kalender, så er der ikke så meget ved. Tryk på gem. Den vil importere kalenderen, og pling, så skulle vi gerne i uge 33 kunne se vores timer. Det her, det er mine timer lagt ind i min kalender, og det er sådan, hvis andre går ind og søger på min kalender, så vil de kunne se, at jeg har optaget i alle de felter, der er her. Hvad nu, hvis man er kommet til at tilføje sin kalender to gange? Hvis man nu gerne vil have slettet den. Hvis man er kommet til at importere den to gange, eller er kommet til at importere en forkert kalender. Hvis jeg nu er kommet i den beklagelige situation, at jeg ikke skal have 5. A til håndværk design, så er det jo frygteligt træls, at den står i min kalender hele året. Er nu kommet i den uheldige situation, at jeg ikke skal have 5. A til håndværk design alligevel, så er det træls, hvis vi skulle gå ind og hver eneste uge gå ind og klikke, at vi gerne vil slette den. Hvis man går ind på den første dato, højreklikker på den og så siger slet, og slet serie, så vil den slet alle de fremtidige 5. A HDS mandag fra kl. 10 til 11. Det samme, hvis man er kommet til at importere en forkert kalender, altså jeg er kommet til at importere Sines kalender for eksempel, eller Peters for den sags skyld, det var faktisk måske endnu mere, alt det musik og tysk, så skulle have, så vil jeg faktisk på samme måde skulle gå ind og klikke slet serie. Man skal gøre det for hver enkelt time. Der er ikke en smart løsning, som hedder, jeg vil gerne slette for alle. Så det er hver enkelt, man skal begynde at fjerne herfra. Og som man kan se, så er det ikke fordi, det tager sig på os langt. Det var, hvad der var af servicevideo i den her uge fra Skemalæggeren. Man ved ikke, måske kommer der noget i næste uge.
Jeg tvivler på det. God sommerferie, når I når så langt. Hej.